så er vi så på det sydlige Hua Hin hos Tara og Momi. Vi har fået blomstergrans alle sammen og sidder og spiser mad fra jorden med alle gæsterne. Men skibene ligger smukt lige herude. Der er det store rev derude og alt det lyse grønne vand. Og så ligger det koralrev lige ned på skibene, man kan hoppe ned i. Fantastisk sted, det er vores yndlingssted.